kan jeg faktisk gå ikke kan få en skid, mand. Dags. Bale. Oh, Gareth Bale, drenge, hvad vil I, mand? Og Lord Bentner. Gareth Bale. Gareth Bale, mand. Ligesom Castro. Fuck, hvor er det vigtigt, mand. Gareth Bale. Fedt, mand. Det har jeg sgu ikke regnet med, der. Jeg håbede på noget packlock. Var det sådan 50k eller sådan noget, men så... Wow, at vi åbnede lidt Gareth Bale her. Her er den 20.12.2015. Og så er vi så også endda så heldige at få Lord Bentner. Hvad satan. Det er lige det sigte. Ja, dreng, jeg sidder lige og streamer lige nu. Det ved jeg sgu ikke lige, Jonas. Lige det.